Engelsk skal ifølge regeringens planer på skoleskemaet allerede fra 1. klasse, og det er en rigtig god idé, mener de på Gug Skole ved Aalborg, hvor de yngste elever allerede er i fuld gang med at lære engelsk. Hi, my name is Victor. Hello, my name is Uffe. Normalt skal man gå i 3. klasse for at få engelsk på skoleskemaet, men Gug Skole har i år helt frivilligt indført faget allerede fra 1. klasse. Det er rigtig vigtigt, at de kender deres egen rødder, men også, vi er også gør den klar til at møde alle mulige andre kulturer rundt omkring i verden. How are you? I'm fine. Og her i 1. C er både læreren og eleverne vilde med engelsk. 5, 6. Jeg bruger sådan en del, vi snakker lidt engelsk derhjemme ved mig. Hvorfor gør I det? Fordi sådan vi kan øve det. Er det også et nemt sprog at lære? Er det? Det tror jeg. Det er nemt på den måde, at de er meget engagerede og meget nysgerrige omkring det sprog her. Tænker ikke så meget over, om de siger noget forkert. De gør det bare. Og den skal sidde på pegefingeren. Ifølge undervisningsminister Christine Antorini vil bedre engelskkundskaber i høj grad være en fordel for danske børn. Det er bare sådan, at små børn, de er allerede på nettet, de spiller spil, de leger med engelsk, så hvorfor ikke give dem på 1. klasse, så de bliver super dygtige til engelsk. På Gug Skole bliver det engelske sprog sunget og leget ind hos de yngste elever. Hvis nu min bjørn her siger, how are you? Hvad siger jer så? I'm fine. Og i 1. C er de næsten allerede klar til at begå sig i hele verden. Jeg kan også høre, at de bruger, når de er på ferie med deres familie og har kommunikeret med omkring maden med en tjener eller et eller andet. Hvis man skal rejse ud i landet, så skal man bruge engelsk til at snakke med andre med. Vi fortalte naturligvis ministeren om, hvor dygtige de er i Gug. Og det var noget, hun kunne lide at høre. Well done, 1. C. You are so good. Good luck with your English. I Aalborg Kommune har også Nørholm Skole indført engelsk allerede fra 1. klassetrin.